Hej Paul, føler du dig sur i dag? Nej, det ved, gør jeg ikke, Simon, men det ved jeg, den her citron er der. Men føler du dig presset i dag, Simon? Ikke rigtigt sådan, men det ved jeg helt klart, at de her citroner lige om lidt skal presses. Ja, de skal presses til de er helt slatten. Det ser hun også i går. Men citroner, det er rigtig sundt med C-vitaminer, og det er rigtig godt mod forkølelse. Så velkommen til Manderhøren! Nå, Simon, nu skal vi til at presse den. Det sagde hun også i går. Og den skal presses til den er helt slatten. Det sagde hun også helt sikkert i går. Vi har 4 citroner her, og vi skal presse dem, så mange, alle sammen. Og så skal vi se, hvem der kan drikke mest citronsaft. Den, der har drukket mest, har vundet. Og selvfølgelig også den, der drukket hurtigst, har også vundet. Skal vi ikke bare komme i gang med at presse, Simon? Jo, mindre snak og lad os presse. Et godt trick, Paul, det er, at du giver et ordentligt tryk ned i den her presser. Det sagde hun også i går. Og så rigtig sørg for at få et godt skinløs. Det sagde hun ikke i går. Nå, det gjorde hun ikke. Nå, nu er den her i hvert fald dø. C-vitaminer, det er rigtig sundt. Det er faktisk rigtig godt sundt, hvis I er træt i hovedet eller noget, man hælder meget energi. I hvert fald i en vinterperiode eller meget koldevejrperiode, så er det faktisk rigtig godt at spise masser af C-vitaminer. Det giver faktisk meget mere energi og mere kvik i hovedet, og I bliver faktisk ikke så træt, hvis I skal i skole eller arbejde, eller hvad I nu laver i fritiden eller i hverdagen. Og C-vitaminer, det er rigtig sundt. Og det er rigtig godt at drikke C-vitaminer om morgenen. Ja, det er faktisk rimelig godt. Så er man ikke så tung i hovedet, når man skal ud af døren. Ej, og så kan du også klare en hverdag meget længere og bedre. Og nu skal jeg se, at jeg kan få det saft ud af den her hul her. For der ligger masser af kød også. Der er masser af snask, det ser hun også godt. Men i høvs jeg ikke at gøre noget ekstremt, som vi gør med citron her. Der findes mange andre ting, hvad der er C-vitaminer, I kan få. Og det er meget nogle gange måske bedre måske, og ikke så slemt som det her. Citron er sund, men det skal ikke drikkes hver dag. Ej, det er i hvert fald bitter. Eller surt. Sådan. Og der er en lille slat i, man skal ikke have det der sådan, det er lidt skidt i det slat. Har du flere citroner? Har du? Jeg har ikke flere. Så lægger den her op, så er jeg presset den ud. Ej, det sagde hun ikke i går, vel, Simon? Ej, det håber jeg. Lololololol. Lololololol. Ja, jeg tror ikke, du kan få mere ud af den, Poul. Nu er den der oppresset i bunden. Det sagde hun også i går til dig. Og så er du rigtig godt, så sørger du lige for at trampe lidt på det her. Jeg ved ikke, hvordan du selv tyste i går med det der med dit glas. Husk, du skal drikke alt, hvad der er i glas. Du skal tømme glasset jo. Skal vi skåle den rest i hår? Eller noget i hvert fald. Bundet af kaneto. Wow. Det var surt. Ej, fuck. Nej, det var surt. Ej, fej. Nå, det er mere sur nu, Simon. I hvert fald så troede du mig. Det var fandme bitter. Jeg håber, jeg er punket op med proteiner nu. Jeg håber, jeg er deroppe på dig, men bliver du mere glad nu? Yeah. Ej, er så glad i dig. Det ved jeg sgu ikke. Jeg tror, det tager lidt tid først. Lad os så komme tilbage på sporet. Ja, lad os gøre det. Det var været sundt, og nu fik vi vundet det hele. Ja, og hvem vandt så den her gang? Det gjorde du, for du synkede det hurtigt. Poul, jeg tror faktisk, det var det, vi kunne nå i dag. Men have det godt døde til næste gang, må Poul og mig finde på noget skørt i Manderhøren. Og vi kan sige, at næste gang, så bliver det rigtig vådt. Ja, og det glæder vi os til. Ha' det godt derude. Hej. Oh,
Ding-dong-ding.